Hej, så er jeg tilbage med det 22. rejsetip. Rejsetip nummer 6 fra det vestlige North Carolina, hvor jeg sidste gang kiggede på de vestlige counties, eller vestlige amter i området, kigger jeg denne gang på de østlige amter inden for det område, der kaldes Western North Carolina, eller bare WNC. Videoen denne gang omfatter de stater, der er indrammet i rødt, minus de tre amter, der allerede har fået deres egne videoer, nemlig Caldwell, Iredale og Wilkes County. Hvis du efter at have set disse videoer vil vide mere om det vestlige North Carolina, så kan jeg anbefale min egen bog, Smuk Natur, Venlige Mennesker, som netop er udkommet som paperback, og den kommer som e-bog i løbet af november 2020. Bogen er på 256 sider, heraf 64 sider med fotos, og den kan købes fra diverse netboghandlere som Amazon, Saxo, BOD, Bogshop osv. Prisen er 199 for paperback-udgaven, og e-bogen kommer til at koste 99 kroner. Men ikke mere reklame, videre til selve videoen. I min sidste video startede jeg så langt mod sydvest, som man kan komme i WNC, nemlig i Cherokee County. Denne gang starter jeg så langt mod nordøst, som man kan komme i Stokes County. Her på billedet ser vi Stokes County Domhus, der ligger i amtssædet Danbury, som med færre end 200 indbyggere er det mindste amtssæde i hele North Carolina. Ikke langt fra Danbury finder man Hanging Rock State Park med Hanging Rock Mountain, som ses her midt i billedet. På bjerget findes der et klippefremspring, som har givet bjerget dets navn. Fra dette klippefremspring og området omkring det, er der en fremragende udsigt over Sauratown Mountains, som bjergkæden, som bjerget ligger i, hedder. Men det er en pæn spaceretur, cirka 3 miles hver vej, og det går temmelig meget op ad bakke fra parkeringspladsen. Sauratown Mountains er kendt som The Mountains Away from the Mountains, fordi netop denne kæde ligger isoleret fra resten af Appalachia-bjergene. Hvis man vil bevæge sig ud på en af de mange vandrestier, der er i parken, bliver man advaret om, at der er mange ting, der kan slå en ihjel på disse kanter. Blandt andet stejle klippeskrænter, vand, klipper, der falder ned. Men de glemmer en enkelt ting, ens egen dumhed. Jeg begav mig ud på en tur, som jeg havde set beskrevet som let, men som da jeg viste og vendte tilbage til min bil, viste sig at være anstrengende, og det var den så sandelig også. Og selvfølgelig havde jeg i modsætning til mine gode råd til alle andre undladt at tage vand med på netop denne spaceretur. Så er vi kommet til naboamtet mod vest, Surrey County, der engang var et meget, meget stort amt, der omfattede det meste af det nordvestlige Western North Carolina. Her er vi altså i amtssædet Dobson, som er lidt kedeligt efter min mening. Domhuset her er fra 1916, selvom det egentlig ser lidt mere moderne ud. Amtssædet Dobson er faktisk den tredje by, der har været amtssæde i Surrey County. Den største by i Surrey County er Mount Airy, hvor i sin tid de oprindelige siamesiske tvillinger Chang og Eng Bunker boede mod slutningen af deres liv, og de er faktisk begravet på en kirkegård lidt syd for byen. Her er jeg på vej ind mod downtown, hvis man kan tale om en downtown i en by med kun 8.000 indbyggere. Og på dette billede af handelskammeret, som ligger på hovedgaden i Mount Airy, ser vi et interessant ur,
dem er der en hel del af rundt omkring i det vestlige North Carolina. Ikke nødvendigvis helt identiske med dette ur, men lavet efter samme skabelon, så at sige. Jeg er stadig i Surrey County, men nu i det forrige amtssæde Rockford, som end ikke længere er klassificeret som en by. Her er jeg uden for The General Store i netop Rockford. Et besøg værd, synes jeg. Ikke mindst hvis man er interesseret i alskens ting og sager og slik af den gammeldags slags. Slikafdelingen er næsten lige så stor som resten af butikken. Jeg står her i indledningen, om jeg så må sige, eller i begyndelsen af slikbutikken med ryggen til den største del af den. Det var lige uden for Rockford, at jeg mødte disse to kalkungribe, der sad og gjorde sig til gode med noget roadkill. Af en eller anden grund vender gribe sig ofte fra deres bytte, når der kommer en bil i nærheden, som om de er lidt generede. Og her, stadig i Surrey County, krydser jeg Yadkin River. Hvis nogen kan huske floden fra videoen om Wilkes County, så vil I kunne konstatere, at den er her blevet en hel del bredere. Stadig i Surrey County og stadig i Sauratown Mountains. Jeg er på vej mod North Carolinas nok mest markante bjergtop, Pilot Mountain, som på trods af, at den kun er 738 meter over havets overflade, rager markant op over sine omgivelser. Og her er bjergtoppen set fra nabobjerget Little Pinnacle. På de lokale indianeres sprog kaldes dette bjerg for Yomeoki, og det betyder den store vejviser. Man kan gå af en sti rundt om bjergtoppen, men man må ikke bruge den til klatring. Og her udsigten fra Little Pinnacle ud over Yadkin River Valley. Den brede vej nede i dalen er US Highway 52. Fra Surrey County er jeg her kørt mod syd til Yadkin County, der engang var en del af Surrey. Den nordlige del forblev Surrey County, men den sydlige del blev altså til Yadkin. Og her i Yadkin County og i øvrigt i den nordlige del af Iredale County ligger et lille Amish-område. Og her bliver man advaret mod hestetrukne køretøjer på vejbanen. Her i Yadkin County, uden for den lille bebyggelse Hamptonville, finder man Shiloh General Store, som faktisk drives af Amisher. Her har de ældste i denne lille menighed bestemt, at i butikken må der anvendes moderne teknologi. Så her er der både elektrisk lys, der er kasseapparater, der er kreditkortterminaler osv. Men så snart butikken forlades, så vender man tilbage til de almindelige og normale Amish-regler, altså uden brug af moderne teknologi. Det er også i Yadkin County, man finder mit yndlings winery, Laurel Gray Vineyards, som ses her på billedet. Et vineri, som jeg besøger hver eneste gang, jeg er på de kanter. Og jeg kører faktisk gerne en omvej for at komme dertil, dels på grund af den gode vin, de laver, men også på grund af den behandling, man får, når man besøger stedet. Her er jeg kommet til Alexander County og amtssædet Taylorsville, der som billedet viser har et forholdsvis moderne domhus. Til gengæld er den kombinerede politistation og fængsel absolut ikke af nyere dato. Og her endnu en af de mange omdiskuterede statuer i sydstaterne. En statue, der forestiller en sydstatssoldat og repræsenterer de mænd fra Alexander County, der døde under borgerkrigen. Ved mit seneste besøg i 2019 stod statuen stadig på sin plads, men om det fortsætter tilfældet, skal jeg ikke kunne sige. Mange af disse statuer er jo blevet fjernet.
i den lille by Hiddenheid i den østlige del af amtet, ligger der en ædelstensmine, Emerald Hollow Mine, hvor man kan få lov at vaske grus for at se, om man kan finde ædelstene i netop minen her. Eller rettere sagt, i grus fra minen her. Man kan få lov at grave gruset ud selv. Man kan grave det ud af en lille bæk, eller man kan simpelthen købe sig en spand med allerede udgravet grus, og så kan man give sig til at vaske. Finder man ædelsten, man gerne vil have slebet, kan det ske i dette lille stensliberi, hvor der sidder et par professionelle ædelstenslibere og er klar til at hjælpe mod en passende betaling selvfølgelig. Her ses mit udbytte af en af de besøg, jeg har haft, hvor jeg har købt mig en spand grus og begyndt at vaske ædelsten. De store røde og grå stykker er halvædelstenen jasper, som ikke er noget særligt værd. Der er også et par små stykker ametyst, som heller ikke er noget særligt værd. Men ved et senere besøg fandt jeg tre meget små smaragder. Desværre var de simpelthen for små til at blive poleret. En anden finder var noget heldigere for mange år siden, da han i 2003 fandt en smaragd, der med en vægt på over 1800 karat er den største smaragd, der nogensinde er fundet i USA. Og det er finders keepers, når man har betalt for sin spand grus. Stadig i Alexander County finder man denne dæmning på Catawba River. Oxford Dam hedder den. Her laver Duke Electric strøm til i kraftværket, der ses til venstre. Her er jeg kørt sydpå til Catawba County, og her finder man den ene af de to overdækkede broer fra før 1900, der er tilbage i North Carolina. Bunker Hill Covered Bridge er et såkaldt National Historic Civil Engineering Landmark. Det er en titel, der ved noget. Og det er den eneste tilbageværende bro i USA, der er bygget efter det såkaldte Haupttrussprincip, opkaldt efter brobygningsingeniør og general Hermann Haupt. I modsætning til mange andre attraktioner i området er et besøg og en passage af broen ganske gratis. Stadig i Catawba County, men nu i amtssædet Newland, hvor man finder Old St. Paul's Lutheran Church fra 1818 med tilhørende kirkegård. Personligt synes jeg ikke, det ligner meget en kirke, men det er det altså. Stadig i Catawba County, endnu en gang med et universitet, som jeg har vist nogle stykker af. Her i byen Hickory, den største by i amtet og den næststørste by i hele WNC, kun overgået af Asheville. Universitetet her kaldes Lenoir Rhine University. Noget øst for Hickory finder man Conover, som har et forholdsvis interessant rådhus, eller i hvert fald et rådhus med et forholdsvis interessant udseende. Også i Conover finder man et af de renoverede vægmalerier, som der er så mange af i området, og her står der et interessant ur foran vægmaleriet. Syd for Conover finder man den endnu mindre by Maiden. Her har Apple anlagt et iCloud datacenter, og det er det, vi ser her på billedet. For at skaffe strøm til datacenteret har Apple opført USA's største privatejede solcelleanlæg. Her ses en lille del af den over 100 hektar store område. Det svarer til 145 fodboldbaner, og på trods af det kan anlægget kun levere ca. 60% af den strøm, som datacenteret skal bruge. Vi er stadig i Catawba County, og nu i den lille landsby, der faktisk hedder Catawba. Både amtet og byen er opkaldt efter Catawba River, og her er bare endnu et af de mange renoverede vægmalerier. En reklame for en tobaksfirma.
lige uden for Catawba, altså landsbyen, finder man Murray's Mill Historic District, et lille frilandsmuseum med omkring 20 bygninger. Her er en af de bygninger, der spejler sig nydeligt i en lille sø. Og her vandmøllen, der har givet stedet navn. Under forbudstiden, altså under spiritusforbuddet, blev der produceret moonshine whisky her i møllen, og såvel distillationsapparat som færdigvare blev skjult inde i møllens dobbelte vægge. En forespørgsel på, om man stadigvæk gjorde det, blev besvaret med et sådan noget spørger man ikke om. Men der er givetvis stadigvæk ulovlig spiritusproduktion i det vestlige North Carolina. Og her et billede inde fra møllen, som faktisk stadigvæk er i funktion. Den laver ikke mel hver dag, men en gang imellem. Og det her er det sted, hvor melet rent faktisk fyldes i sække. Eller den maskine, der fylder melet i sække. Så har jeg bevæget mig til Burke County og amtssædet Morganton. Jeg er her i den sydlige udkant af byen, og bygningen på billedet er North Carolina School of the Deaf, hvor hovedbygningen er optaget i National Register of Historic Places. I centrum af byen finder man det gamle domhus, der i dag fungerer som museum, hvilket mange, om jeg så må sige, pensionerede domhuse i området gør i dag. Bjerget Table Rock, lidt nord for byen, kaldes byens naturlige vartegn. Jeg må dog indrømme, at fra den vinkel, jeg har fået taget bjerget her, ligner det ikke særlig meget et bord. Såvel by som bjerg er i øvrigt omtalt i Jules Vernes roman Verdens behersker fra 1904, selvom bjerget dog kaldes Mount Airy, ligesom den by, jeg omtalte i Surrey County. Men det er altså Table Rock, Jules Verne hentyder til. Længere mod nord i amtet, faktisk op mod amtsgrænsen til amtet nordfor, nemlig Caldwell County, finder man Brown Mountain, som er bjerget her til højre i billedet. Bjerget, som er omkring 700 meter højt, men syner lavere, fordi de andre bjerge også er pænt høje, er berømt for de mystiske lys, som man kan se på og over bjerget med meget sjældne mellemrum. Videnskaben har endnu ikke fundet en sikker forklaring på disse lys, men det undersøges til stadighed i øjeblikket af en gruppe af geologer fra Appalachian State University. De lokale indianere, som nu for de flestes vedkommende ikke længere bor i området, har en legende om, at lysene er lamper eller lanterner, båret af unge piger, som er ude og lede efter deres dræbte krigere, som blev slået ihjel i et slag mod Catawba-stammen tilbage omkring år 1200. Måske ikke helt videnskabeligt, men jeg synes, det er en sød historie. Og her er endnu et universitet. Denne gang er der tale om Gardner Webb University i byen Boiling Springs i Cleveland County. Det var denne kilde, som faktisk er en koldtvandskilde, men som tidligere boblede kraftigt, der gav byen sit navn. Der er ikke mange bobler tilbage, må jeg indrømme. Og her har vi bevæget os ind i Rutherford County til den lille ferieby Lake Lure ved søen af samme navn. Dette er et af de få steder i det vestlige North Carolina, hvor man faktisk kan finde en mindre badestrand med sand. Og det er der en del mennesker, der har benyttet sig af på denne sommerdag. Men det mest markante turistmål i området er Chimney Rock, som ligger lidt vest for Lake Lure. Chimney Rock er en 96 meter høj fritstående klippe, som befinder sig omkring 5-6 meter eller deromkring fra selve bjergsiden. I parken kan man også se et 128 meter højt vandfald, som i øvrigt blev brugt som kulisse i filmen Den sidste mohikaner med Daniel Day-Lewis.
fra bjergsiden føre en gangbro over til selve klippen. For at komme op på toppen af bjerget og dermed til gangbroen, kan man enten vælge at gå op ad nogle forholdsvis stejle stier, eller man kan tage en elevator, der er boret op gennem bjerget. Fra toppen skulle man efter sigende i klart vejr kunne se Grandfather Mountain i Avery County, ca. 120-130 km væk, men jeg kan desværre ikke sige det med sikkerhed, da jeg aldrig har oplevet stedet i klart vejr. Ved en lejlighed var der meget tæt tåge, og ved mine øvrige besøg var der en kraftig varmedis. Her kan man dog se ned til Lake Lure, lidt væk fra bjerget. Her er vi så i naboamtet Polk County, og vi er i den største by i amtet, Tryon, som har 1600 indbyggere. Amtssædet Columbus har jeg ingen billeder fra. Jeg har kun kørt igennem byen. Men her ser vi altså hovedgaden, også kaldet Trade Street, i Tryon. Tryon er kendt som en hestesportsby, og udskårne og bemalede heste som denne findes flere steder i byen. Uden for byen finder man Tryon International Equestrian Center, hvor man i øvrigt kan både bo og spise, for uden se på forskellige hestesportsarrangementer, især inden for områderne ridebanespringning og dressur. Udover at være en hestesportsby, har Tryon også en legetøjsfabrik, og måske netop derfor har man kombineret de to til byens maskot, en legetøjshest, der oprindeligt var bygget af træ. Den nuværende Morris, som hesten hedder, er den femte af sin slags, siden den første blev sat op i 1928. En enkelt er gået tabt på grund af en brand. En er død af alderdom, om jeg så må sige. En enkelt er blevet kidnappet, og den fjerde, som også var af træ, blev for et par år siden erstattet af den nuværende model, der er lavet af glasfiber. Og her er jeg kommet til McDowell County, nærmere bestemt til amtssædet Marion, som har det interessante motto, where Main Street meets the mountains. Billedet viser amtets domhus, som ikke er specielt interessant, i hvert fald ikke at se på. Da domhuset ikke er særlig interessant som bygning, har man valgt, at byens varetegn er denne her bygning, som rent faktisk tilhører og rummer en bank. McDowell County er opkaldt efter en mand med navn Joseph McDowell, og hans hus i byen har normalt været åben for offentligheden, men har de seneste par år været lukket på grund af renovation. I stedet kan man besøge Carson House, som er vist her på billedet. Carson House er i dag et museum, men har tidligere været diligencestation og kro, og berømtheder som Sam Houston, der var den første præsident i staten Texas, da det var en selvstændig stat, og senere var guvernør i såvel Texas som Tennessee, har boet på stedet, og det samme har også Davy Crockett, som nogen måske har hørt om. Stadig i McDowell County, nu vest for Marion i den lille by Old Fort, som det måske kan ses på skiltet her, fra den nu ikke længere aktive jernbanestation. Der går stadigvæk jernbane gennem byen, men kun godstog. Old Fort har navn efter et fort, som tidligere lå her. Det var den vestligste udpost i kolonitidens USA, eller rettere sagt, i kolonitidens Amerika, for USA var jo ikke skabt endnu. Det 9 meter høje monument, udført i granit, forestiller en pilespids, og det skulle efter sigende, jeg har ikke selv kunne konfirmere det, stå på det sted, hvor det gamle fort oprindeligt lå. Nord for byen Old Fort finder man Andrews Geyser, en kunstig geyser, som blev anlagt i 1885, til minde om 120 jernbanearbejdere, der var omkommet under anlæggelse af jernbanen mellem Old Fort og byen Swannanoa, 15 miles mod vest i Buncombe County.
For at spare på vandet springer gejseren i dag kun ved særlige lejligheder, og det var ikke en af disse, jeg besøgte det, hvilket man kan se på den meget tørre fontæne. Fra Marion kan man tage North Carolina Route 80 mod nord. På 18 km stiger vejen 600 meter og har 160 sving. Strækningen er kendt som Devil's Whip, og det er en populær rute for motorcyklister. De sidste 3 miles, cirka 5 km, hvor det her billede er taget, kaldes The Longest 3 Miles. Her stiger vejen næsten 400 meter, og man skal igennem 50 af de 160 sving på netop denne strækning. Selvom man er kommet igennem Devil's Whip, er det ikke slut. Nogle få miles længere mod nord kommer man til dette sving, der kaldes Dead Man's Curve, fordi der på trods af advarslen om lav hastighed bliver slået nogen ihjel ved trafikuheld hver eneste år. Men det er nu ikke svært at komme rundt, bare man holder sig til de 15 miles i timen. Her er jeg kommet til Boone, amtssæde i Watauga County. Boone er en ret stor by med omkring 18.000 indbyggere og er den eneste by i det østlige USA, det vil sige øst for Mississippi-floden, med mere end 10.000 indbyggere, der ligger i mere end 1.000 meters højde over havet. Billedet her viser byens hovedgade. I hovedgaden finder man blandt andet Mast General Store, som jeg her er inde i. Her kan man købe stort set alt fra slik over tøj og til våben. Og i en lille butik på den anden side af hovedgaden kan man se denne opstilling. Jo, North Carolina har også historier om Bigfoot. Faktisk er det sådan, så i Marion, som jeg lige talte om, holder man en årlig Bigfoot-festival. Så populær er figuren i området. Boone er hjemsted for VNC's største universitet, Appalachian State University, med over 19.000 studerende. Her bare en af universitetets mange bygninger. Og nu lover jeg, at der kommer ikke flere billeder fra forskellige universiteter. Dette er det absolut sidste universitetsbillede. Den sceniske rute Blue Ridge Parkway passerer igennem rigtig mange af amterne i det vestlige North Carolina, også Watauga County, og her er jeg fra udsigtspunktet The Lump, et stykke nord for Boone, og den dal, man ser ud over, er faktisk Yadkin River Valley, hvor vi før så den fra Pilot Mountain ude i den østlige del, ser vi den altså her fra Blue Ridge Parkway i den vestlige del af Yadkin River Valley. Ikke langt fra The Lump finder man Northwest Trading Post, hvor man blandt andet kan købe forskellige værker af lokale kunsthåndværkere. Man kan også købe musik, og det er også muligt at få lidt til ganen, hvis man skulle være blevet sulten, når man når frem. Og her bare et af de mange små navnløse vandfald, som findes masser af steder i Blue Ridge Mountains, og altså også langs Blue Ridge Parkway. Jeg er stadig på Blue Ridge Parkway, men nu i North Carolinas nordvestligste amt, Ashe County. Billedet viser nogle Virginia deer eller hvidhalede rådyr, som græsser i vejsiden. Det kan ikke ses, men faktisk var det frostvejr, da dette billede blev taget en dag midt i april, og en time senere snede det. Til gengæld var det op mod 30 grader, da jeg kom tilbage til lavlandet yderligere et par timer senere. Og med dette billede den sidste udsigt fra Blue Ridge Parkway i denne omgang, og jeg er stadig i Ashe County. Det er jeg også her, men her er jeg på toppen af det 1422 meter høje Mount Jefferson. Man kan faktisk køre i bil næsten til toppen og skal kun gå nogle få hundrede meter til sidst. Herfra har man udsigt over amtssædet Jefferson og også byen West Jefferson, som faktisk er den by, der ses på dette billede.
Her er The Old Hotel i West Jefferson, og en tordenby er ved at trække op. Det blev senere til et kraftigt skybrud, hvor man dårligt kunne se ud af vinduerne, men stedet er ganske charmerende. Og så er jeg kommet til det sidste amt i denne video, Allegheny County, som grænser op til Virginia. Her er jeg i amtssædet Sparta, og billedet forestiller amtets domhus. Og her bare et billede ned af hovedgaden i netop Sparta. Læg mærke til drive-in ekspeditionen på rådhuset, eller i hvert fald skiltet, der peger ind til rådhusets drive-in. Det var Sparta, der i august 2020 var epicentrum for et jordskælv med en styrke på 5,1 på Richterskalaen, det kraftigste jordskælv i North Carolina siden 1916. Heldigvis skete der kun materiel skade og heller ikke meget af det ved den lejlighed. Ingen personer kom noget til. Og det var alt, ikke bare for denne gang, men for det vestlige North Carolina, i hvert fald foreløbig. Så ja, tak fordi I så med. Jeg håber, I har nydt og set ikke bare denne video, men hele serien af videoer fra det vestlige North Carolina. Jeg lover, at det næste rejsetip, jeg vil bringe, kommer fra andre steder i USA. Tak for nu. Tak fordi I så med. Husk at klikke på abonner-knappen, hvis I ønsker at se flere videoer fra min hånd. Og klik på klokken for at blive adviseret, når jeg uploader nye videoer.